Så kører vi. Hvorfor? Hvordan? Jeg jammer til den. Det er sådan en adopters playlist eller sådan noget. Ja, virkelig. Nej, han har ikke nogen, han har ikke noget Spotify, jo. Så jeg kender den. Og så quitter den bare. Står den bare. Ja. Okay. Jeg kunne lide den, I guess. Amogus. Jeg skal da bruge mig sidde på. Hvorfor skal de ikke danse i chat? Tekster, det der. Jeg skal bare se så disgustet ud. Problemet er jo, at det er catchy, det der, så jeg kommer til at gå og synge det der nu. Like it. Det er bare helt silent. Det er bare en krop indavlet fynbord, det her. Kæft, hvad er det fynbord, ja. Hvad er det fynbordagtigt? Det der kamer, der er nede i højhjørnet. Men bare streamer game. Han hedder endda Fyn. Der var den. Oi. Fuck, det er lavt. Han er ikke. Hvem fanden snakker jeg til? Han sidder bare og jammer, mand. The fuck, han har 30 views lige pludselig. What the fuck? Stikker den ind, der var grøn brus. Der var grøn brus! Det var kunne du lide en Fyn? Ja, ja, der var sgu fed, morgen. Hey, let's go. Amogus, smør min gutter ind i kokos. Tryllestav i hans røv, hokus pokus.